Det her er en flintesten. Du drømmer ikke om, at den har været igennem for at komme hertil, ikke? Den startede jo på havbunden for, 65 millioner år siden. Det er jo det, geologer godt kan lide. Det er processen, som man kan forklare med sten, med sand, med landskabet, med geofysik nede i jorden. Det er jo de processer, vi prøver at beskrive. Og der er landskabet jo virkelig gode. Men landskabet kan man faktisk se, når man lige får de her små værktøj og nogle ord for det, så kan man faktisk se dem og næsten mærke dem, når man går derude. Man kan se geologien tale til en meget tydeligt. Så det synes jeg også er ret fascinerende. Vi er jo lige på vej ud af Kalundborg nu og kører ud mod Røsnæs. Hele Røsnæs, der er ret høj på midten, jeg tror op til 60 meter. Den er dannet sådan et isfremstød sydfra. De sidste spasmer af sidste istid sendte sådan et fremstød ned igennem Østersøen. Og den skubbede så flere steder henover, op igennem Storebælt, skubbede den sådan nogle masser sammen i sådan nogle randmoræner, kalder vi dem, ikke? Altså ligesom når man skubber på løberen hjemme i entréen, så bliver det sådan skubbet sammen med nogle folder. Og det er det samme gletsjeren gør her. Man kan prøve at se lige ud her. Så den her bakke er dannet af en gletsjer, der kommer sådan hernede fra venstre og skubber mod højre nordover. Og har lavet her meget ret stejle for Danmark terræn. Mit landskred, det er bevægelsen af en geologisk masse ned ad en skråning under påvirkning af tyngdekraften. Det var sådan en langhåret forklaring. Det nemme er at sige, at et landskred, det er det danske ord for det engelske landslide. Og det er et nyt ord, vi har måttet opfinde, fordi vi ikke rigtig havde noget ord for det i Danmark. Vi kender jordskred. Fjeldskred kender nogen måske. Mudderstrøm. Men det vi manglede var sådan en paraplyterm, noget der kan forklare det hele. Når terrænet eller landskabet kollapser, begynder langsomt at skride ud, ofte mod havet eller ned i en dal. Jamen, Røsnæs er et af de flotteste eksempler på sådan et landskab, der er udsat for aktiv landskred i Danmark. Så Røsnæs har lavet en masse rygge, der ligger sådan parallelt med hele halvøen, ikke? Og de rygge er hver især sådan nogle lag af det, vi kalder til, men det har ligget ovenpå noget, det vi kalder plastisk ler. Det skal vi ned og se på stranden lige om lidt. Det her plastisk ler er sådan ret godt glideunderlag, så når gletsjeren kom og skubbede på det her, der lå foran den, de her til fra en tidligere gletsjer, så blev det altså skubbet sammen i sådan nogle rygge, der ligger herinde, ikke? Mønsklint er også dannet på den måde. Og formentlig er samme isfremstød. Det her er de aller sidste der for cirka 15.000 år siden. Og skredene, de aktive skred, vi skal ud og kigge på, de kommer også helt vildt tydeligt frem herude, og de springer i øjnene bag. Jamen, der er mange ting med landskred, kan man sige. Den ene ting er, at vi vil gerne forstå, hvordan de ser ud på overfladen og indeni. Og der bruger vi jo kortlægning, feltarbejde og geofysisk kortlægning. Det vi gør først og fremmest, det er, at vi har siddet og kigget på fjerndata, altså sådan nogle digitale kort, højdemodeller over Danmark. Og der kommer den type skred, vi kigger på, kommer meget, meget tydeligt fra. Og så når vi har set et, så tegner man rundt om det på kortet. 1, 2, 3, 4, og så snart 4.000. Og så går vi selvfølgelig ud og kigger på, hvordan det ser ud, når man står derude i naturen. Så skal vi også gerne kigge ned i jorden. Hvad sker der nede under skredet? Og der bruger vi så de her geofysiske metoder til at kigge ned, ligesom scanne jorden indeni, for at se, hvad er det for en jordlag, der gør, at det skrider lige her. Så det er jo faktisk sådan et ekko af sidste istid, vi skal ud og kigge på. Istiden er ikke færdig endnu. Landskabet her er stadig indstillet sig på, at der ikke er istid mere. Det synes jeg, da jeg begyndte at tænke på, det var det ret sådan mindblowing. Det er her, man kan putte ind med gletsjeren. Den her krumning, altså det er sådan ligesom fronten af gletsjeren, man kan se formen af gletsjeren her. Bare for 15 år siden, så var den her lille terrasse, der er lige hernede, den hang faktisk fast heroppe. Så skredet har et så længere tilbage i landet her, i løbet af de sidste 20 år. Det, der gør landskred lidt ekstra spændende, det er jo, at de ændrer sig hele tiden. De skrider jo. Vi vil faktisk også gerne beskrive, hvornår de skrider, og hvorfor. De skrider ikke lige meget hele tiden. Så til det, der sætter vi GNSS-stationer, som egentlig bare er fancy GPS-målere, op rundt omkring udeterrænet. Og den måler hele tiden, hvor den står. Men det vi også har, det er ret avanceret satellitdata. Radarsatellitter, der flyver rundt over os. Hvis terrænet har ændret sig en lille smule næste gang radarbølgen kommer forbi, så kan den se, at bølgelængden er lidt anderledes, og så kan man trække dem fra hinanden. Og det giver også en indikation af, hvor meget det bevæger sig. Hver 6. dag får vi sådan en måling, kan man sige.
Og der, hvor de bevæger sig allermest, det er våde vintre. Vintre, hvor det har regnet meget, og grundvandet står højt. Der bevæger skredet sig. Der er 3 måder at få sådan et skred til at skride på. Du kan trykke på toppen af det, skubbe på det, du kan hive i bunden, men det du kan også gøre, det er, at du kan gøre den flade, det glider på, mere glat. Den måde, man kan sænke friktionen, altså gøre fladen mere glat på, det er ved at hæve vandtrykket. Så det er faktisk en slags aquaplaning, ligesom når biler glider på en våd vej. Sådan kan man godt sammenligne det lidt med. Så når du hæver grundvandstrykket, så hæver du også trykket på fladen her, og så kan den sætte sig. Det er de her 3D-printede modeller, og de er faktisk lavet lige præcis det her sted, hvor vi står. Her står vi 250 meter inde i land, og så har vi sådan en kystskrant her. Og herude har vi faktisk stranden. Og det her, det er ude på havbunden. Det, der går ned her, det må komme op et sted. Så det her skred bevæger sig sådan her. Det her, det er bagvæggen, vi ser lige der. Den her terrasse, vi står på, som er lidt roteret, det er altså toppen af skredet her. Og det vi ser, når vi kommer her om tidligt forår, hvor skredet har bevæget sig allermest der sidst på vinteren, når grundvandet står højt, det er, at vi kan se, at stranden er nede og løftet op. Den er løftet op med måske, jeg ved ikke, en halv meter eller 20 cm. Det er lidt forskelligt fra år til år. Og det, der bevæger sig op, det bliver et lynhurtigt. Og så fjerner du masse hernede, så bliver skredet lettere her, og så kan det bevæge sig lidt mere. Så fjerner du mere masse, og på den måde kan du få de her kystskred til at køre i århundreder, indtil de sådan er helt brugt. Altså, hvor den her forkastning, den her afglidningsflade kommer op, det er jo styret af geologien på Røsnæs. Det er jo styret af de her flager af ler og det her grus, som er skubbet op ved siden af hinanden, og det er altså, de glider på de her lerflader. Og det, hvor det bliver ekstra interessant, det er, at vores grundvandsmodeller, som vores meget dygtige hydrologer her på GEOS sidder og laver, de viser, at vi i fremtiden kan forvente, at grundvandet vil stå meget højere, end det gør nu. Og det er på grund af klimaforandringerne. Klimaforandringerne gør, at vi får meget vådere vintre, og det gør, at grundvandet vil ligge generelt højere. Måske en halv meter eller 75 cm højere, end det gør i dag. Så alle de her faktorer, mere nedbør, forhøjet grundvandsstand, forhøjet havniveau, mere kysterosion, alle de ting vil få landskredene i Danmark og andre steder i verden til at bevæge sig mere. Hvor meget og hvornår, hvad det betyder, det er det helt store spørgsmål, som det vi prøver at arbejde hen imod i det forskningsprojekt, vi er i gang i lige nu. Det er jo et kapitel i det danske landskabshistorie, der ikke er fortalt ordentligt endnu. Det her, det er ikke strandsand. Det her, det er hårdt. Det er den her gletsjeraflejring, som egentlig normalt plejer at ligge under en halv meter strand. Men her der er den glottet, fordi at skredet løfter hele stranden op, ikke? Og frem hernede, hvor vi står lige her på stranden. Så det er det, vi ser lige her. Her ligger der faktisk plastisk ler. Det fortæller mig ikke, hvad det er. Ikke? Det er simpelthen som sådan en dekorationsferie. Fuldstændig glat, faktisk endnu mere glat end dekorationsferie. Det er det samme lerlag, der ligger her og går ud på havbunden den her vej. Så er det lidt skråt i forhold til kysten. Det plejer faktisk ikke at være så flot blottet. Der har vi altså glaciale aflejringer, det er smeltevandssand og til moræneler og morænesand, som kommer ud her, og så har vi altså et lerlag, der ligger ovenpå her. Så et eller andet sted, lige hvor vi står, der er den der overskydning. Der blev det her lag skubbet op, og så er det formentlig virkelig ud. Altså landskabet er helt sikkert mere levende, end vi troede, også end jeg troede. Altså vi havde ikke noget ord for det her, så vi var nødt til at opfinde det til lejligheden. Det siger jo noget om, at vi ikke helt har haft brug for at snakke om det før, men måske har vi heller ikke haft de rigtige værktøjer til at kigge efter det. Og det håber jeg lidt også, folk kan bruge sådan en indsats som det her, til at komme lidt ud og kigge på dem faktisk, for du kan få nogle sindssygt gode naturoplevelser derude. Man kan se geologien tale til en derude meget tydeligt. Jamen altså, for alle vil gerne have det der quick fix. Kan man lige trykke der, og så stopper skredet? Nej, det kan man ikke. Det aller billigste og aller bedste, man gør, det vi sidder og gør her. Fortæl om skred. Kortlæg skred. Forske i skred. Og tage det med i planlægning. Uddanne folk om skred. Vi kan jo ikke gå tur med en geolog sådan et sted her, uden at vi snakker øret fuldt. Altså, fordi der er så meget, man kan se her. Det er bare ekstra herlighed og ekstra lag, der kommer til Røsnæs, som er altså et af de suverænt smukkeste steder på Sjælland.